Hej, mit navn er Christian Westphal. Jeg kæmper for at blive Socialdemokraternes næste folketingskandidat på Vesterbro Kongens-Engehave. Det er derfor, jeg har lavet den her hjemmeside. Her kan du klikke dig lidt rundt, læse om mig, min seneste debatindlæg og om mine mærkesager, som jeg kalder fantastisk folkeskole, socialpolitik i øjenhøjde, uddannelse for alle og straf med omtanke. Alle mine mærkesager er baseret på den simple socialdemokratiske grundpræmis, at alle fortjener en fair chance her i livet. Hele livet. Det er nemlig socialdemokratisk politik. Den 28. marts starter generalforsamlingen i kredsen, og det er her, hvor du kan gøre din stemme gældende. Det er her, du kan være med til at bestemme, hvem der skal være kredsens næste folketingskandidat. Jeg håber, vi ses. Indtil da, så kan du følge mig på Facebook, og her på hjemmesiden, der lægger jeg en lille video op en gang om ugen med et nyt politisk indhold. Jeg håber rigtig meget, at vi ses den 28. marts.